Hello, my name is Daniel, and this is a movie about these and this. Det er næsten ny PR på tørflue, er det ikke det? Jo, det tror jeg. Nå, så var vi i gang. Ja. Jamen, det tager 2 eller 10 minutter eller sådan noget. Ja, ja. Fuck. Det er det, jeg sagde, ikke sandt? Det er det dårlige sted hen i verden. Ja.